Make the ground shake. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til episode 2 af min Minecraft Survival Let's Play. Af en eller anden grund så har jeg ikke mit normale skin på, og det er fordi jeg ikke har noget internet lige nu, af en eller anden grund. Men iskold. Men vi skal starte episoden af med at hugge diamonds. Og de er gode, fordi dem kan vi godt bruge. Det rimede. Og så er vi også lige level 30. Iskold. Og så er vi også lige level 30. Og det er også rigtig godt. Nu skal vi bare lige se om jeg fik 7. Nå, jeg fandt en monster spawner et eller andet sted. Og så fik jeg 2 sadle og et name tag og så nogle her horse armor og sådan en musikdisk. Men nu skal jeg bare lige se. Nå, og jeg har fundet sådan en kæmpe gigantisk mine her. Ham jeg lige skal have lyst op. Jeg har fået lyst sådan rimelig meget af den op, men den er sat med store. Og jeg har fundet okay mange ting i den. Men jeg tror lige, at jeg spiser noget først og fremmest. Og så går jeg tilbage til landsbyen. Fordi at så skal vi lave en crafting table. Så vi kan få enchanted vores diamond pickaxe. Som har brugt en lille smule, men det gør ikke noget. Det er bare lige meget. Men i den her episode, der skal vi også have lavet en portal og komme til nether. Så vi kan se om vi har måske kunne være heldige at finde et af de der nether fortress nogen. Det kunne jo være ret sejt at allerede have fundet sådan noget. Så kan det være, at vi kan finde de der sådan en blaze spawner. Og så kan vi allerede lave potions, og det kunne være rigtig, rigtig sejt. Men jeg går lige her ind i sikkerhed hurtigt. Vi kan lige se lidt hurtigt på, hvad for nogle achievements jeg har fået. Wow, det ser lidt anderledes ud, godt ikke? Den slutter der ved diamonds. Og hvorfor har jeg... Jeg har ikke engang fået benchmarking endnu. What the fuck? Ej, det er bare lige meget det der. Så laver jeg da bare en. Så gør jeg da bare lige alt det der lynhurtigt. Hej, jeg har noget træ. Boom, benchmarking. Den kan jo også stå om på den anden, så. Og hvad var den næste så? Der. Så skal vi lave en træpickaxe. Den har jeg her. Så gør jeg bare sådan her. Okay, det virkede ikke. Så tager jeg sådan nogle her. Vent lige. Jeg tror lige, jeg lægger dem her ind. Og vi lige begynder at smelte det her. Jeg har ikke noget på den. Jo, jeg har en. Nå, jeg har lavet nogle ekstra chests, fordi jeg var ved at løbe ud af storage. Så kan vi lige smide dem her herind. Den, og den, der, og den, og den, og den, og den, og den. Så vi smider dem herind. Sådan, så kan vi lige hurtigt lave sådan en træpickaxe. Har jeg ikke engang nok træ? Jo, okay, godt. Ja. Det var lige ved at ikke være særlig godt, det der. Yes! Hvad er det næste så? Det er construct a furnace. Okay. Så gør vi da også bare lige det. Vi constructer bare rigtig mange. Sådan. Det ruller op med de der achievements. Der er slet ikke plads til alle dem her. Det er flot, det er flot det her. Det er flot, det må jeg sige. Sådan, tak. Og hvad er det næste så? Hvorfor går jeg hele tiden derind? Sådan. Sådan, så er den også klaret. Og hvad så? Det har jeg gjort. Okay.
Okay, så skal jeg bare lige gøre sådan her, tror jeg. Måske virker det. Tag den. Yes, så fik jeg også lige den. Ind med det der. Okay, er der andre, vi måske kan klare lige nu? Den tror jeg godt, vi kan klare, den der enchanter. Vi sover lige hurtigt. Og jeg har fået alle de her bookcases ved bare tage dem inden fra husene. Jeg mangler lige en, før jeg kan få level 30. Men ellers så er det godt nok. Jeg er faktisk i level 30, så hvis bare lige vi kan finde noget sukker, som vi kan lave en par bøger ud af det, så vil det være dejligt. Hernede, wow, der er faktisk ret meget. Men det er jo bare godt. Stop med at gøre det. Sådan. Der faldt et stykke ned. Der. Sådan. Og der er også noget herhenne. Upti. Sådan, så fik vi rimelig meget. Så er det tilbage til... Fuck, mand. Hvad sker der for de frames lige nu? Så er det tilbage til landsbyen. Vi nakker lige den her kanin her, for at se, om vi kan få en af de der kaninfødder. Fik vi noget? Nej. Hvad sker der? Mine frames, de ligger så på 15 eller sådan noget lige nu. Det går helt af helvede til. Fuck, mand. Okay, jeg tror lige, jeg laver... Ej, nu må det stoppe. Kan jeg ramme den der? Jeg laver lige en bog. Jeg har noget læder et eller andet sted. Der. Jeg laver lige en bog. Upti. Og så har jeg lige også været nede og hugget noget obsidian. Så det er meget godt. Så kan vi nemlig få... jeg skal bruge 2 diamonds for at lave den her. Så kan vi få en portal også. Jeg har lige præcis hugget nok til en portal og sådan en her ting. Upti. Den kan stå lige der. Så kan vi lige se. Hvad kan vi få på vores pickaxe? Vi kan få Unbreaking 3 og noget andet. I level 28 kan vi få det. Og min texture pack, den er ikke opdateret endnu, så lige nu er det sættet bare som rimelig mærkeligt ud. Men jeg skal bruge 3 bøger. Jeg ved ikke, om jeg har nok til det. Det finder jeg ud af meget hurtigt. Det har vi lige præcis nok til, tror jeg. Har jeg ikke noget læder? Har jeg læder på mig? Nej, jeg har ikke. Se nu, jeg har nok. Jeg skal bruge mere læder. Tag det helt. Nej, hvad laver jeg? Fuck. Ja, 3 bøger. Boom. Og så tror jeg ikke, jeg har noget træ. For fanden. Jeg mangler lige mega lidt. Det må vi lige ud at få. Det kan vi ikke leve med. Der er heldigvis en skov. Og der er træer derhenne i skoven. Og det er ret dejligt, at der er det. Fordi så kan jeg let få træ. Jeg tager det lige her. Nakketræ. Sådan. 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 Så kan vi få level 30 enchantments nu. Det er helt sindssygt. Librarian. Hvis det er rigtigt udtalt. Lapis lazuli.
Sådan. Sådan. Og hvad må vi kan få? Sig nu, det er noget godt. Unbreaking 3, det kan godt være rigtig godt, og det kan også være rigtig, rigtig dårligt. Men vi prøver. Nej. Ej. Kun Unbreaking 3. Det er sataneme skuffende, det der. Er der ikke en eller anden, der har en bog med et eller andet på? Dig. Fuck det. Fuck, det skuffer mig, det der. Det er godt nok ikke i orden. Flyt dig. Den gider ikke flytte sig. Det går ikke særlig godt. Vi skal lige have den her portal. Og så kan vi gå til Nether. Vi stiller den her. Wow, læk. Har jeg et eller andet på mig? Jeg har dem her. Sådan. Der. Dum. Jeg har ikke noget flint og stil. Det går. Hvorfor er ham der bare her? Han stalker mig. I don't like you. Gå ud. Du spærer også for min furnace. Jeg skal have noget kul der i. Stacks. Sådan. Hvorfor er ham der bare så idiotisk dum? Det er helt sindssygt. Hvorfor går han ikke ud? Gå nu væk, jeg kan ikke bruge min crafting table. Helt seriøst, gå. Tak. Sådan. Jo, godt. Så lukker han kraftedet med døren i. Han er mega flabet, synes jeg. Sådan. Vi prøver det. Se nu. Nej, vent. Jeg tager ikke den her med. Det er alt for dangerous. Den kan vi lægge derop. Og alt mit andet lort kan også lige komme derop. Så skal jeg lige have lidt mad med. Det tror jeg, det er godt nok. Nej, vent lige, jeg behøver heller ikke en økse. Sådan. Så er vi klar. We need to go deeper. Okay. Så gør vi det. Låg nu. Fuck, det kan jeg ikke tage det der. Sådan. Tak. Okay. Det her, det mener jeg ikke er normalt. Shit. Fuck, jeg fik et chok. Okay. Lort til spawn som altid. Jeg spawner altid i sådan en ting her. Så skal jeg til at bruge mine finde ud skills for at komme ud herfra. Der er sådan en dibidut dernede. Jeg tager lige et screenshot der. Sådan. Så kan jeg altid finde tilbage. Var det ikke sådan en wither ting? Nej, det var det ikke. Hvorfor er det bare alt af sovesagen? Det... Er det noget? Nej, er der ikke. Der er ikke en skid. Når der ikke er en skid, så kan man ikke bruge sin skid. Men fuck, jeg er skuffet over den pickaxe der, den blev sataneme dårlig. Det er ret dumt at have sådan en. Jeg gad godt at have en fortune eller et eller andet. Men sådan noget, så heldig er jeg ikke. Sådan noget får jeg bare ikke. Og det er pisseirriterende. Jeg tror heller ikke, jeg kan finde sådan et af de der Nether Fortress nu.
Så det ville være ret sejt, hvis jeg lige fandt det. Er der noget hernede? Er der noget her? Det ser ikke ud til. Ej, så heldig er jeg selvfølgelig ikke. Tænker jeg også på. Fuck, jeg troede jeg faldt ned der. Hvad sker der? Er der ikke en udgang? Det kunne have været godt med en fortune til det her. Til de her quartz noget, så havde jeg fået rigtig mange af dem. Men jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde en af de der Nether Fortress, og så kommer jeg tilbage til jer. Hej alle sammen. Jeg kunne desværre ikke finde et Nether Fortress. Så ja, det må jeg selvfølgelig så finde en anden gang. Men nu tror jeg bare lige, at jeg lynhurtigt vil komme i level 30. Så jeg lige kan få det her sværd opgraderet. Det kunne være ret dejligt at få. Monster Hunter. Og jeg håber så selvfølgelig på at få et eller andet vildt. Så nu går vi bare lige rundt og dræber lidt monstre, indtil vi er i level 30. Ja. Jeg håber på at finde en spawner eller et eller andet. Eller ja, jeg har fundet en spawner, men jeg håber på at finde en tættere på. Så jeg kan lave en XP farm. Så jeg kan gå lidt hurtigere i level. Lige nu der går jeg bare mest i level af mine og sådan noget. Det er ikke helt optimalt. Nej, ikke spring. Sådan. Vi nærmer os de 30 level. Og det lægger helt af helvede til lige nu. Det er helt sygt. Giv mig sådan nogle der. Nu er vi sat med tæt på. Sådan, 30. Så tilbage. Jeg håber på at få i hvert fald et eller andet godt sharpness. Hvis jeg ikke får det, så tror jeg bare, at jeg enchanter et eller andet måske. Eller så enchanter jeg slet ikke noget. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg ellers skulle enchante, så hvis jeg ikke får noget godt, så tror jeg bare, at vi slutter episoden uden en enchantment. Men vi kan da lige prøve at se, hvad vi hører. Unbreaking. Sharpness 2. Unbreaking 1. Jeg prøver en unbreaking. Hvis det bare bliver unbreaking igen, så flipper jeg. Fuck! Nej! Den værste måde at slutte en episode af på. Nå, men gutter, vi ses.